Sådan lidt god formiddag og velkommen, eller god lidt tidlig formiddag og velkommen så. Og beder dig til, at de stadig er i live derude. Ja, så nåede vi tirsdag, og de andre har jo allerede meldt ud om, hvor korrupt vores system er, vores stat er, vores kommune er. Nu er der jo så bare lige en ting ved alt det her, uanset hvordan det er drejet og skåret. Og det virker jo sådan helt, helt vanvittigt at se, at andre også står i situationer, som er svære, som ikke burde høre nogen steder hjemme. Men det er sådan, vi bliver sat som mennesker. Vi bliver sat i de her former for båse, som en plok på. Og når først du sådan et eller andet sted har bestået, hvad det end var det, som de synes, jamen så bliver den næste fold åbnet. Og så kan du gå videre. Så allerede der, for lang tid siden, har man lavet sådan en form for lukket fængsel med lukkede gårde og gange. Og stille og roligt, så har man implanteret det i smartphones, og om lidt, så er det så det, I skal til, fordi så bliver det hele digitalt. Og det synes I garanteret slet ikke om, når I finder ud af, hvad det egentlig er. Men vi har lidt tid endnu, og den tid, den synes jeg, vi skal bruge fornuftigt. Men en af de allervigtigste årsager til, at jeg laver denne her video, det er simpelthen, fordi Københavns Kommune har syltet min sag i cirka 30 år nu. Og ja, politik og alt andet, hvad der er, det, jeg kan ikke forstå, hvorfor de fortsat er der, og hvorfor de bliver ved med at gøre, som de gør. Men der er trods alt noget, som jeg har jeg ikke alene har lagt mærke til. Det er måden, de griner på. Og det synes jeg er vigtigt på jer derude, hvis I kommer tæt på dem, eller en samlet flok. Så prøv lige at optage måden, de griner på. Prøv lige at høre efter. Fordi så vil du altid kunne spørge dig selv, at er det mennesker? Er det mennesker, vi er med at gøre? Eller er det måske noget udefrakommende, som slet ikke hører hjemme i det her land? Og der tror jeg, og efter sigende bedste vil mene, at sådan er det faktisk. Fordi sådan var det også under 2. verdenskrig. Og derfor så bliver jeg jo sådan lidt med de tilstande, vi har. Den er jo helt gal. Altså, lige pludselig så uddannelseshaløjsaget og hvad der ellers er, den er bare på fuld skru. Og det vælter rundt med unge mennesker igen. Og så har jeg det på den her måde. Lige om lidt, så er det weekend. Og så skal vi have brugt endnu flere ressourcer. Og vi skal have brugt endnu flere akademikere, som bare er hoppet i noget arbejdstøj. Som ikke er uddannet, som ikke er dannet. Og som mangler omsorg, så det basker. Og alt det skal vi andre og sådan lidt ældre, det skal vi finde os i. Vi skal finde os i de her ting. Men vi skulle også gerne kunne nå ind til dem. Fordi de kan ikke nå ind til sig selv. De er afsporet. Og det hjælper jo ikke noget, når man så giver grønt lys. Fordi man udmærket godt ved, at det vil give noget ekstra overarbejde. Det er sådan lidt, det er den måde, politikerne gør det på. Sammen med de der statsoverhoveder og embedsmænd og hvad vi ellers har. Og så har jeg lige en ting, hvad Rigspolitiet efterhånden er, eller hvad det ikke er. Det vil jeg ikke gøre mig klog på, men jeg vil da meget hellere have en redegørelse på, hvad noget var, eller hvad noget ikke var. Sådan så man havde et bedre indblik i det land, man bor i. Og en tiltro til, at det kun kan blive bedre. Det kan kun blive bedre, når jeg alene, ikke alene, men når jeg ikke er alene, når til den dag, hvor jeg ser mine medmennesker få den rigtige hjælp, den rigtige omsorg, også for deres børn, så de ikke sidder fast og kører os andre ned. Fordi de er afstumpet, fordi de er afledt, fordi de ikke var egnet.
Og så er der sikkert nogen, der vil sige, det kan du da ikke sige. Så vil jeg sige til jer, ved du hvad, så er der ingen af jer, der har læst grundloven. Der er ikke nogen af jer, der har fået en ordentlig form for undervisning. Tidligere dag, jeg kan ikke lige huske, hvad han kaldte, men herr Lasse Persson, jeg drager dig lige med ind i den her. Herr Lasse Persson, du udtrykte det så smukt, hvad noget var. Det er et ord, der ikke har været brugt længe. Jeg må nok hellere gå tilbage og så lige se, om jeg kan finde det. Men lige præcis det ord, det er det, vi skal bruge. For det er, hvad det er, og det viser, hvad det er. Ikke amøber, vandskabninger, der var den. Og det er det. Det er dysfunktionelle skabninger, som man ikke behandler, der gør, at dem, der yder en indsats i det her land, det er dem, der bukker under. Og så tror jeg efterhånden nok, der er nogen inde i det der elite-ting, der bliver trukket ud, for de skal ikke længere være en del af det. Sådan kan man også gøre det. Det vil jeg bare lige gøre opmærksom på. Og det kommer til at ske. Prøv at se, hvor travlt de har derude, men nu skal de studere, de skal en hel masse, og resten af os, vi bliver glemt. Fordi de er vandskabninger. Fordi de har sat den der. Fordi der er nogen i eliten, der bliver ved med at køre hånd mod ikke alene mig, Anders her, men også mod Lasse Persson. Mod en lang række mennesker. Selv to fantastiske, som oprettede det, der hedder Danmark Vågner. De er blevet harasset. I hvert fald den ene af dem, som også er tidligere. Der har vi det igen, det der med uddannelsen og fastholdelsen af mennesker. Altså, jeg har det sådan. Nu hvor en af dagligvarerbutikkerne for eksempel har det på den måde, at du skal scanne din egen frugt, men kan du så også scanne din egen uddannelse for at være sikker på, at den er ordentlig hele vejen igennem? Og kan du være sikker på, at den undervisning, du får, den er ordentlig, gennemtænkt, omsorgsfyldt og videregivende? Sådan kunne det være, men sådan er det ikke. Og alle jer, der er derude, som studerer lige nu, der er ikke noget arbejde til jer. Og når de her inde i eliten, de er blevet skiftet ud, og det bliver det garanteret i dag, så går det ret hurtigt, så ændrer hele formen sig. Der er nogle meget vigtige ting, I skal huske på, og I har garanteret af brødre og søster, som har røget ind i forsvaret. Hvis I ved, hvad de skal bruges til længere frem, så vil I omgående stoppe med jeres uddannelse. Og så vil I kræve en revolution. Omgående. Så vi kan komme ud af det her. Så vi kan blive færdige. Så vi kan komme videre. Tak. Det var alt for nu. Forbliv sund, forbliv rask, forbliv positiv, forbliv munter. Har du mulighed for det, doner lidt, fordi jeg er stort set på Rovendagen. Jeg er jo en af dem, som... som giver mine medmennesker, og jeg får også igen, måske ikke lige af samme mængder, som jeg kunne have ønsket mig, det jeg har givet ud, men det er meget nemmere, så holder man bare lidt igen, eller også så finder man nogle andre stier. Så venligst, har du mere end nok derude, og vil du gerne støtte op, så er du velkommen til at donere. Det var alt for nu, og sidst men ikke mindst, pas på dig. Hej.